Hej og velkommen til endnu en vlog her på min YouTube-kanal, Yubi! I dag er det torsdag den 12. september, og det er min fødselsdag i dag, woo! Jeg bliver 23 år gammel i dag, så det er da mega fedt, at jeg har fødselsdag i dag. Men inden vi går i gang med at fejre min fødselsdag sådan helt rigtigt, så vil jeg gerne sige tusind tak til dig. Fix det, Felix, for at have subscriber til min YouTube-kanal, det betyder rigtig meget for mig. Så hvis du også gerne vil poppe op på skærmen ligesom ham, så er det eneste, du skal gøre, det er at gøre den røde subscribe-knap grå og tryk på den lille ringeklokke ved siden af, fordi så får du notifikationer hver gang, at jeg uploader en ny video, og det vil gøre mig rigtig glad. Så det kan være jeres fødselsdagsgave til mig, så tusind tak på forhånd. Men ja, jeg har fødselsdag i dag. Jeg bliver 23 år gammel i dag, og jeg har allerede fået min første gave her i dag. Den fik jeg min søde kæreste Rikke. Jeg fik Minecraft til PlayStation 5, kan I se her. Godt nok er det til PlayStation 4 her, kan I se her. Men det er åbenbart fordi, der er åbenbart ikke lavet Minecraft, der er optimeret helt til PlayStation 5, åbenbart. Men det synes jeg, at jeg læste her for lidt tid siden, at de var i gang med at prøve at få til at virke og sådan noget. Så, men jubi, jeg har fået Minecraft til PlayStation 5. Så nu har jeg to spil til PlayStation 5. Jeg har GTA 5 og Minecraft. Så det er da mega dejligt. Og ja, yeah, jeg har selvfølgelig også fået en masse hilsener, både på Facebook og ja, yeah, bare almindelige beskeder og sådan noget. Så har jeg modtaget 100 kroner, som også en fødselsdagsgave. Så jeg har faktisk fået to fødselsdagsgave indtil videre. Så det er mega fedt. Og nu klokken 11.54, og jeg har taget fri i dag, fødselsdag, fordi jeg har fødselsdag, og det har min søde kæreste Rikke også, fordi så kan vi fejre det og holde det sammen. Så ja, det er mega fedt. Men nu klokken 11.54, og 13.15 cirka, der kommer min mor og henter mig, fordi så skal vi lige en tur forbi Solsikken, min gamle fritter, og så lige sige hej til dem, fordi det kunne jeg lige så godt nu, når jeg alligevel har fri, og sådan, det er lang tid siden, jeg har set dem og sådan noget, så det kunne være mega hyggeligt lige at se dem igen. Og så tager vi noget kage med til dem, og så hygger der og sådan noget, så det er mega fedt. Og så lidt senere, når vi er færdige dernede, så kører vi tilbage og henter Rikke, fordi så skal vi hjem til min mor og så fejre min fødselsdag, hvor at vi skal hygge. Der er måske nogle gaver til mig og sådan noget, bare hjem til hende og hygge og spise aftensmad og sådan noget. Så det skal nok blive mega hyggeligt, men jeg har lige en masse beskeder, jeg lige har set på, så velkommen til den her fødselsdagsvlog her. Så har jeg fået svaret på nogle beskeder på min telefon, i hvert fald inde på beskeder. Jeg har ikke fået tjekket nogen af de beskeder, jeg har fået på Facebook endnu, og jeg har fået pakket Minecraft ud til PlayStation 5, kan I se her. Så nu er der ikke det her film på mere, som I måske kunne se i sidste klip. Så er det mega fedt, og hvis I kan høre noget larm i baggrunden, så er det simpelthen fordi, jeg fandt lige ud af, inden jeg bliver hentet, så kan jeg lige præcis nå at få støvsugt min lejlighed, kan I se her. Den er i gang lige her med min støvsugt, kan I se her. Så nu er jeg lige ved at få støvsugt det her skæld til min mor og hans fødselsdag, så det er sådan rigtig fedt. I kan også godt se her på min badeværelse, det er lidt beskidt, men det kommer ind, når jeg skifter vand ind hos min fyr, så ryger der min fyr ned på gulvet og sådan noget. Så jeg er i gang med at støvsuge nu. Vi har fået sådan en fødselsdagsstøvsug, kan man godt kalde det. Så det er mega fedt. Nu er den nået hen til omkring min badestol, min støvsuger. Så det er nu dejligt nok lige at få støvsuget, inden jeg skal hjem til min mor. Så er jeg blevet færdig med at støvsuge hele min lejlighed, og klokken nu, den er lige præcis 1 om eftermiddagen, kan I se her. Så jeg nåede lige præcis, og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det fordi, jeg lige har tændt min PlayStation her, kan I se her. Og det har jeg simpelthen fordi, at så kan jeg lige nå at få installeret det her Minecraft-spil på min PlayStation, som det er klart til, når jeg vil spille det. Fordi så skal jeg ikke vente på, at det først skal installere sådan noget, når jeg vil spille det, så det vil jeg lige få gjort. Nej, og en flot disk med Minecraft-logo på alt muligt. Ej, så kan man da i hvert fald virkelig se, at det er Minecraft, så det er da mega fedt. Så er det i gang med at installere, eller som der står, kopiere spilleindhold, og så står der med, hvor mange megabyte det er kommet op på, og hvor mange sekunder der er tilbage og alt muligt. Så det går meget hurtigere end da jeg skulle installere GTA 5, så det er mega fedt. Så lige om lidt er jeg klar til at spille Minecraft, så det er da mega fedt. Så er Minecraft installeret, så nu er jeg klar til at spille det, når jeg vil spille det på et tidspunkt, der er tid, så det er da mega fedt. Så var Minecraft blevet installeret på min PlayStation, men jeg kan ikke lige komme ind i det nu, for jeg skal lige logge ind med nogle kontor og sådan noget. Men jeg kan heller ikke nå at gøre mere, fordi min mor, hun har lige skrevet, at hun kører forbi bæren nu, og så kører hun hen og henter mig. Og bæren, det er simpelthen fordi, ja, vi har aftalt, at vi lige skal en tur ned i Solsikken, min gamle fritter, og sige hej til dem. Og så tager vi noget kage med til dem og hygger og sådan noget og snakker. Så det skal nok blive mega dejligt. Og nu er klokken så også 13.09, kan I se her. Så ja, og nu er min PlayStation ved at opdatere, hvis I kan høre noget, der brummer her i baggrunden.
så det skal jo også til nogle gange, så det er nu mega fedt, så nu venter jeg på, min mor kommer. Og det er mega fedt med det her Minecraft-spil, fordi det er faktisk klar til PlayStation VR, så hvis jeg på et tidspunkt får et PlayStation VR-headset, så kan jeg allerede spille VR i Minecraft. Så det er mega fedt, at det allerede er klar til Minecraft, så det er da mega fedt. Så er jeg blevet hentet af min mor, og lige holdt ind her i OK-tanken, kan I se her. Og det har vi simpelthen, fordi hun skulle lige hente to pakker, en pakke til hende selv og en eller anden pakke. Så det bliver da lidt spændende at se, hvad den anden pakker til. Så ja, men nu skal hun lige ind og hente de der pakker der, og så er det på vej til solsikken, og så skal vi hygge med dem og se dem og snakke med dem. Så det skal nok blive mega hyggeligt. Jeg har været artig. Så er vi kommet hen til solsikken, så nu skal vi ind og hygge og se dem og sådan, så vi ses lige om lidt. Så har vi været en tur i solsikken og siger hej til alle dem og til alle pædagogerne og sådan noget. Og vi havde jo kage med, så det var mega hyggeligt. Det var simpelthen så fedt at se dem alle sammen igen, og vi fik snakket en masse med dem og sådan noget. Så det var mega fedt at se dem igen og være op i solsikken igen, så det var nu mega hyggeligt. Felix! Hej! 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 Hej, Muski! Hej! Så er jeg kommet hjem til mor nu, og som I så i sidste klip, så var der lige en hund, der ville sige hej til mig. Så det var mega hyggeligt, så nu skal vi faktisk ud og gå med Felix. Så det skal nok også blive hyggeligt, at vi skal ud og gå med ham, Felix. Og der er pyntet flot op her på bordet med en hvid due og flag, og flag på selve bordet her, kan I se, og sådan nogle store flag her. Ej, hvor fint. Så kan I ordentligt se dem her. Ej, hvor er de flotte. Og fokusen, den er virkelig god. Og der er også flag op i vinduerne, kan I se her, mellem gardinerne og sådan noget. Så det er mega flot, det her. Så er vi ude at gå, mig, mor og mormor, og Felix, han er herinde på græsplænen. Så det er nu hyggeligt nok. Og altså, jeg bliver hele tiden overrasket over den her kvalitet her. Det er helt vildt sindssygt. Så det er nu hyggeligt nok at gå en tur med Felix, mor og mormor. Så det er nu hyggeligt nok. Nå, Felix. Jeg var også meget, meget fedt på det i morgen. Så kunne jeg se, at det blev solskin i dag. Så... Hej! Hej, ven. Hej. Nå, du så. Så er vi kommet hjem til mor efter en dejlig gåtur. Og hvis I kan høre en larm, så... Larm her. Felix, der lige skal have brændet noget krudt af. Nu skal jeg da lige lidt mere spændende, fordi mor hun er lige ved at skal køre, fordi hun lige skal hente Rikke. Så det skal nok blive mega hyggeligt, når Rikke hun kommer, og så kommer min lillebror her senere i dag. Så det skal nok blive hyggeligt, når Rikke og dem de kommer. Og så hedder det gaver her lidt senere, så det er fedt. Hej Felix! Vil du have den? Vil du have den? Så kan du op. Felix! Simpelthen så dum du er, hund. Ja. Hej, ven. Hej, ven. Hej. Hej. Hej, ven. Ej, hvor er du sød. Ja. Hej. Felix? Hej. Ej, hvor... Hold kæft, du er smuk, Felix. Ja. Vil du have den her? Felix? Vil du have den? Vil du have den? Så hent den! Dygtige hund! Kan du så komme tilbage med den? Kan du sidde? Kom så, kom så! Kom så! Ej, Felix! Nå, det gør han så ikke mere. Så er der kommet gaver på bordet, kan I se her. Der er gaver her med kæmpe store nogle, og mormor og Rikke og mor her, og så er Felix lige her, kan I se. Så nu skal jeg åbne pakker, så det skal nok blive spændende. Så har jeg fået pakket gaver op, og det var nu nogle fine gaver. De der to store gaver, det var, eller tre store gaver, det var en dyne og en hovedpude og noget rødt dynebetræk. Så det var nu nogle gode ting, og så fik jeg en masse slik af min mormor, kan I se. Ja. To Twix, noget, nogle lakridspiber, og nu Felix vil jeg spise noget kage. Han tænkte på i hvert fald. Ja, det var han. Og så har jeg også fået noget kanelsnaglestang noget her, så det er også mega lækkert. Så nu skal vi bare hygge og slappe af, så det er noget også hyggeligt. Så har vi fået spist
okay, og nu har vi fået sat noget turbo-ludo op, kan I se her. Og alle rækkerne vi tager i brug, alle farverne der sidder rækket der, og mor der, og mor der. Så nu skal vi spille og hygge, så det skal nok blive sjovt. Så har vi fået spillet turbo-ludo, og det var mega hyggeligt. Jeg vandt 2 gange, og mor vandt 1 gang, og mormor vandt 0 gange. Så det var nu hyggeligt nok at spille. Ja, så nu skal der nok til at blive lavet mad her snart. Og så ellers så skal vi bare hygge i aften og sådan noget, så det skal nok blive hyggeligt. Her kan I se, hvad jeg fik af min mor i fødselsdagsgave. Der fik jeg det der en hovedpude og en dyne og sådan noget betræk, kan I se her. Hovedpuden er her, og så dynen er her, kan I se her. Så det er mega fedt, og så har jeg fået 2 stykker dynebetræk og sådan noget i rød, kan I se. Så det er mega fedt, det ser man ikke så meget af, synes jeg. Og så kan I se her, hvordan det ser ud på billedet her. Så det ser det rigtig flot ud med. Det har sådan nogle striber her, kan I se. Så det er da meget flot, det her dynebetræk her. Så det er da mega fedt. Og det var sådan her, det ser ud. Så det er nu flot nok. Og det er nu fint nok at få nyt, fordi min dyne den er godt nok ved at være gammel, og min hovedpude og sådan noget. Så det er nu fint nok at få det. Og så fik jeg jo en masse slik af min mormor. Så det har da været nogle fine gaver. Så det har da været dejligt. Rikke og Felix, de tørste. Slap af, hunden. Nu gider jeg ikke mere, Felix. Så er det lidt tid senere, og vi har bare hygget og spillet turbolut og alt muligt, og vi er lige blevet færdige med at spise aftensmad. Her er smukke Felix. Hej Felix. Hej ven. Hej. Har det været hyggeligt med mig på besøg og række og alt muligt? Ej, hvor er du sød. Så ja, så vi har lige fået spist aftensmad. Vi fik boller i kaj, eller det gjorde mig, mor, mormor og min lillebror. Og så Rikke, hun fik røde pølser og pomfritter, så det var mega fedt. Så det har bare været mega hyggeligt. Så nu mor lige ved at køre min lillebror Rikke hjem, og så når hun kommer tilbage, så skal vi ud og gå med Felix. Fordi at jeg kom med den geniale idé, at det nok var smartest, at hun først kørte de to hjem, og så kørte mig og mormor hjem bagefter, fordi at jeg har jo fået store gaver. Jeg har fået en stor dyne og en stor hovedpude og dynebetræk og alt sådan noget. Og det fylder jo nok lidt, så vi ville nok blive lidt trængt i bilen, hvis vi alle 4 skulle sidde i bilen. Så det var lige en god idé, så kunne jeg også lige komme ud og gå en tur sammen med Felix, inden jeg skal hjem. Så det er mega fedt. Og noget, som jeg faktisk ikke har fået vist jer her på kanalen endnu, det var fordi, at sidste gang jeg lavede en vlog på det her kamera her, det var der, hvor jeg lige havde købt det her kamera her. Der havde vi et brunt loft og nogle grå stikkontakter. Men det er så siden da blevet malet, fordi min mor hun gerne ville have lavet lidt om. Så hun har fået malet alle lofterne i huset og har fået udskiftet alle stikkontakterne og har fået sat et nyt HFI-relæ i, som det går ud hver gang det lyner tordner. Så det er mega dejligt, at det går ud hver gang det lyner tordner. Men det ser sådan her ud med det hvide loft. Det ser simpelthen sådan her ud. Hele loftet det er hvidt, og det, ja, hele loftet er hvidt, og der er der sådan på mors soveværelse ude i køkkenet og inde på de her 2 værelser her, og jeg tror faktisk også det er vidt. Ude på badeværelset her. Det her værelse her, der er det også blevet hvidt. Det her værelse, det er også blevet hvidt op på loftet. Og der er jeg, hej. Og så kan I også se her, det er også blevet hvidt ude på badeværelset. Så det er mega fedt. Det er blevet mega flot, og det lysner også en hel del, så det er mega fedt. Så ja, så det er mega fedt. Og så derefter, hun har fået malet, så kunne hun ikke holde ud til at se på de grå stikkontakter. Fordi der lige var blevet malet, så dem har hun også fået skiftet alle stikkontakterne ud. Til nogle hvide stikkontakter, de ser simpelthen sådan her ud. Med til at tænde og slukke lyset og alt sådan noget, så det er mega fedt. Og så lige i mellemtiden, da hun fik skiftet sine stikkontakter, så fik hun lige lavet endnu et stikkontakt ud i køkkenet, fordi det manglede hun til at sætte nogle ting til, som hun ikke altid skulle bruge for længerledning. Så det var nu også mega fedt. Det her rum, det er også blevet malet hvidt på loftet og ude i bryggersædet. Der er også blevet malet hvidt. Så det er mega fedt. Og så købte hun et nyt klædeskab her, kan I se. Det er sådan et med skydelåge her fra IKEA. Det er mega flot, og det er også mega nemt
der åbner og lukker. Så det er nu også mega fedt, men det er blevet rigtig flot og mega fedt og sådan noget. Og fedt at få i fire led på ude hver gang det lyner og tordner. Så det er da også mega dejligt, og Felix han følger efter mig hele tiden, fordi han synes jo bare, at det er spændende det jeg laver, kan I se. Felix han er lige her. Hej Felix! Hej! Hej ven! Hej! Det er smart, når jeg bare skal have ham til at kigge, så skal jeg bare lige klappe lidt på min hjul, så kigger han. Det er også Felix. Yeah. Så ja, det er blevet mega godt, men nu er klokken så også 19.51 om aftenen, så vi har været her i nogle timer, eller jeg har i hvert fald været sammen med min mor i nogle timer. Jeg blev hentet ved 1-tiden, som I så, og så skulle vi en tur forbi Solsingen og jeg til dem og sådan noget med kage og sådan noget, så det var mega hyggeligt. Og så kørte vi herhjemme, og så hentede vi Rikke lidt senere og sådan noget, så det var nu mega hyggeligt. Så nu venter jeg på mor, hun kommer tilbage, og så skal vi ud og gå med Felix. Og når jo, og så har mor også fået købt nye gardiner, sådan nogle flotte blå nogle her, som der hænger på sådan en gardineskrank. Førhen, der havde hun sådan nogle hvide gardiner, sådan nogle rullegardiner, men nu har hun fået skiftet dem ud til sådan nogle stof, nogle som der hænger, som man bare kan trække for, kan I se her. Det er faktisk også blevet mega fedt. Så hun har fået lavet om en hel del med min mor, så det er da blevet mega flot. Så er vi kommet ud og gå med Felix, så nu kan jeg også få testet mit kamera i sådan lidt mørke. Så det er nu mega hyggeligt, og det ser rigtig godt ud, kan I se her. Så det er mega fedt. Her med søen her i baggrunden, så det er da mega fedt. Og så er der også en bak her, kan I se her. Så det er nu mega fedt at have kunne prøve at lave en rigtig vlog på det her Sony A7S Mark III kamera. Så nu skal vi lige gå en tur med Felix, og så kører mor mig hjem med alle mine gaver og sådan noget. Så det skal nok blive dejligt. Hej Felix. Kan du heller godt sige hun, så ses vi en anden dag. Nå. Nå, vi ses. Så har vi været ude og gå med Felix, og nu er vi på vej hjem. Vi afleverer lige mormor fast, og så kører vi mig hjem, så det skal nok blive dejligt nok at komme hjem igen. Og så kan jeg lige få kigget lidt på det der Minecraft, der tænker, altså det skal nok blive spændende og dejligt. Så er jeg kommet hjem i min egen lejlighed, og det var mega dejligt, og jeg har fået lagt mine pakker ud, kan I se her. Jeg fik jo noget slik af min mormor, 2 pakker Twix, nogle lakridspiber, og så fik jeg jo et kort her. Og det er faktisk et billede, som min mor for han selv har taget med sit kamera, dengang han var i live, så det er mega flot det billede. Af nogle flotte blomster, så det er mega fedt. Så ja, så det er mega fedt, så det er jeg mega glad for. Og så har jeg fået min nye hovedpude og min nye dyne med hjem, det ligger herover på min seng. Kan I se her. Det ligger her på min seng. Hovedpuder og ny dyne, så det er mega fedt. Mit røde dynebetræk og hovedpudebetræk og sådan noget, det har min mor beholdt, fordi så får hun det lige vasket her i weekenden, så er det klart til mig her i løbet af weekenden eller sådan noget. Så det er mega fedt, men nu klokken lige præcis 9 om aftenen, så det har været en mega hyggelig dag, så nu vil jeg bare slappe af resten af aftenen og hygge mig. Så det skal nok blive dejligt. Så er det lidt tid senere, og ja, yeah, jeg har bare slappet af og prøvet at lege lidt med det der Minecraft på min PlayStation 5 og få logget mig ind på Minecraft-konto på min PlayStation 5 i Minecraft. Det gik ikke særlig godt, så jeg prøver igen i morgen, hvor det er fredag den 13. september. Men nu er klokken så også 22.46 om aftenen, kan I se her. Så om 14 minutter, så er klokken 11, så jeg vil til at så småt gøre mig klar til at gå i seng, for jeg sover jo ind ved Rikke, det der, for at der ikke er min rigtig dyne og hovedpude i min seng. Så jeg vil til at gøre mig klar nu, så men ja, det har været en mega hyggelig dag hjemme med min mor og sammen med min mormor og sammen med Rikke og min lillebror og sådan noget. Og jeg er blevet fader en hel del, fået nogle gaver og fået et mega godt spil til PlayStation og sådan, så det er mega hyggeligt. Og så skal jeg fejres igen på lørdag, faktisk lørdag den 14. september. Men det er så hjemme med min far, der skal vi holde familiefødselsdag, som hvor bedsterne kommer, mine bonussøskende kommer og alt sådan noget. Så skal vi have kage og boller og sådan noget, så bare hygge, og der skal Rikke også med, så det skal nok blive mega hyggeligt. Så jeg vil slutte den her fødselsdagsvlog af. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her fødselsdagsvlog her, hvor jeg bliver 23 år gammel, så må du gerne like og abonnere til min YouTube kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video. Men indtil da, så hej hej.